Hvad så alle sammen? Velkommen tilbage til kanalen. I dag så har vi en unboxing af Ultra Boost X SNS Sneakers & Stuff. Den her sko, det er Tea Time. Det er ikke den X Social Status også, men det er den lækre og dyre version. Og jo, jeg sender lige hernede til bordet, så I kan komme lidt tættere på. Så det første, jeg ser, det er, at du har en helt normal Ultra Boost kasse. Og der er ikke noget specielt ved det. Og så når du ser på tag på boksen, så står der så Ultra Boost SNS, og så når du kommer helt tæt på, så kan du se, at der er sådan nogle golfbolde-agtige bag ved billedet af skoen. Og det får du lidt mere at vide, hvorfor der er det, senere i videoen. Lad os bare gå i gang med at komme ind til skoen og unboxe det. Det første, du ser, det er, når du åbner kassen, det er din kvittering fra Woodwood. De har lige købt i Aarhus, dengang de releasede. Jeg mener, det er februar sidste år, men jeg er ikke helt sikker. Ellers er det februar i år. Ja, det er ikke helt sikkert. Correct me if I'm wrong i kommentarerne. Men i hvert fald, de koster 1350, dengang de releasede, som er virkelig steal, hvis du kan finde det til den pris i dag. Lige nu så går de for $1,200 på Grail, der er sådan nogle hjemmesider, men selvfølgelig når de er dead stock. Så har du sådan en lille tag her, der sidder på skoen, hvor der står real leather. Og det får du også at vide, hvorfor der gør det. Og så har du så tagsene, der sidder på skoen. Og så har du så ekstra snørbånd. Fed detalje ved de her snørbånd, det er, at der står SNS ude på enden af snørbånden. Det synes jeg, det er rigtig fedt. Så når vi går ind i skoen, så du kan se skoen her. Det er en Ultra Boost One Bond. Occasion her, det er ægte læder. Det synes jeg, det er super lækkert. Det er derfor, du havde den der lille tag med, der sad på skoen. Som du kan se her, så er det Tea Time modellen, som er super lækker. Det er 1.0, det er derfor, det ser sådan her ud. Og så har du snørbånd her, det er sort med hvid Woodstock SNS her. Det er modsatte de hvide snørbånd, du har med. Boosten her, den er super god kont. Det er derfor, jeg skulle have mig til at købe det her par, det var fordi konten på dem, det var suverænt. Altså, boosten er overhovedet ikke beat, og det er bare min størrelse, og det er bare perfekt. Så derfor købte jeg dem. De er sort og hvid farve, så du kan virkelig style dem med alt. Det synes jeg også er super lækkert. Inde i solen her, så kan du lige se, hvis vi tager den ud. Så det er en golfbold, hvor der står SNS på en masse græs. Det er derfor, at på kassen, der var de der golfbolde der bag ved skoen. Og så har du så skoen. Jeg synes, skoen den er super lækker. Kvaliteten er i top. Og det er virkelig bare en overall lækker sko, som du kan style med alt. Og kvaliteten den er bare virkelig lækker. Nu viser jeg noget footage af skoen.